Hvad siger du? Nå, er du det? Ja, det skal jeg nok sige. Vi afbryder den planlagte sendeflade for at bringe en efterlysning. I forbindelse med hendes majestæts dronning åbningen af den nye S-togstation i Køge, har en person angiveligt overfaldet hendes majestæt. En endnu uidentificeret kvinde krydsede afspærringen og konfronterede hendes majestæt. Da politiet forsøgte at fjerne personen, frigav hun en kemisk tåge, der har efterladt 2 betjente i kritisk tilstand. Kvinden slap væk i den efterfølgende tumult. Kongehuset har berettet, at hendes majestæt er uskadt efter episoden. Øjenvidner har fortalt, at kvinden overleverede et kryptisk budskab til hendes majestæt og til de samlede, der var der, før politiet kunne nå at stoppe hende. Budskabet lød således. Vi bringer bud til dronning Margrethe, forkynder af Kalmarpagten. Heimdalls horn har lyttet. Fenris lænke er svinget. De har 3 måneder til at samle deres folk, så bryder Ragnarok ud på ny. Således er det varslet, således vil det ske. Kalmarpagten byder dem at gøre deres pligt, nu og altid. Politiet er på bar bund i sagen, og beder derfor befolkningen om hjælp. Kvinden beskrives som en værende imellem 15 og 21 år gammel, ca. 170 cm høj, spinkel af bygning og med langt blondt hår. Hun var iført en kort, lys sommerkjole med dyb rygudskæring. En del vidner beretter om, at hun havde store hudproblemer i den del af ryggen, der var utildækket. Politiet ønsker at høre mere fra folk, der enten kender kvinden eller har set kvinden for nylig. Politiet betragter kvinden som ekstremt farlig og anbefaler folk ikke selv at tilbageholde hende, men derimod at tilkalde politiet øjeblikkeligt. Politiet er meget interesseret samtidig i at høre om folk, der kender til organisationen Kalmarpagten, eller som bare har informationer omkring denne. Vi håber at kunne bringe yderligere oplysninger i sagen med i vores normale nyhedsudsendelse senere på aftenen. Tak skal I have. Så, nu er det slut. Hva?